Jeg lavede en bog med dronningen, hvor hun, kan man sige, genfortæller og fortolker vores Danmarks historie. Det, der var så vildt med de interviews, det var, at hun vidste aldrig, hvad vi skulle tale om. Så du kan gå ind fra gaden, og så kan du spørge dronningen ud om vikingetiden. Eller and she knows. Hun ved alt. Hun ved nej! Alt. Det her er en BMW iX1. Og den beviser, at selvom man er lille, kan man stadig være royal. Og det tror jeg er helt perfekt til min næste gæst. Du lytter til Shotgun. Viden er noget, vi deler. Præsenteret af BMW i samarbejde med UNX. Din vært er Emil Thorup. I dag er en lidt speciel dag i Shotgun. Det er nemlig en royal dag. Min næste gæst er Thomas Larsen, som er ekspert i kongehuset. Og jeg er lidt af en skabsroyalist faktisk. Jeg ved godt, det kommer bag på folk. Men det er og jeg synes, det er så fascinerende, og jeg synes, det er så spændende. Så jeg glæder mig til at se, høre, hvad der sådan skal ske i fremtiden med vores kongehus, fordi ja, der er jo sket en hel del sådan kriser det sidste stykke tid, og han har måske svaret på, hvordan fremtidens kongehus kommer til at se ud, når dronning Margrethe ikke er her på et andet tidspunkt. Ikke sådan, ja, gud bedre, at det ikke sker forløbigt, det er det, jeg mener. Hej Thomas. Hej, hej. Jeg tager lige den her i. Godt at møde dig. Lige måde. I det skønne solvej. Ja, det må man sige. Det er fantastisk. Jeg har faktisk lige introduceret mig selv som lidt af en skabsroyalist. Ja. Jeg ved godt, at jeg ligner måske ikke billedet på en klassisk royalist. Nu er du beskæftiget dig med det lang tid. Er du selv, altså kan du godt lide kongehuset? Det er meget sjovt, at du spørger om det, fordi i virkeligheden så er jeg så klassisk skole som journalist, så jeg ikke sådan, du ved, melder ud, om jeg er for eller imod. Jeg prøver rent faktisk at beskrive det, men det jeg kan sige, Emil, ikke, det er, at du er godt nok ikke den eneste, hverken skabsroyalist eller royalist i det hele taget. Det er jo faktisk det, der er helt specielt herhjemme, at der er så mange. Vi kan alle sammen lidt godt lide det, ikke? Altså jeg tror, det er sjældent, altså, hvis man følger lidt med i presse og ser sådan, du ved, hvis man har set The Crown og følger lidt med i engelske, de hader jo deres kongehus. Der er mange, der synes, det er noget rigtigt. Og vi elsker dem jo. Ja, der er mange briter, der rent faktisk også stadigvæk er begejstrede. Man kan sige, det er svært at forstå, ikke? Efter alle de skandaler, de har rodet sig ud i. Men stadigvæk, for mange briter, det er måske lidt det samme. Altså dem, der er for kongehuset, der er det også noget med, at når kongehuset, vel at mærke, fungerer, det er med til at skabe noget identitet. Ja. Altså det er noget med at trække nogle lange linjer op i dit lands historie. Og derfor er der også en del briter, så selvom de måske simpelthen tager sig til hovedet over, altså det kongefamilien har gjort, så holder de alligevel af det et eller andet sted. Jamen, der er et eller andet, historie med, at du ved, altså alt er så omskifteligt i dag, og det går så stærkt, og 15 sekunders TikTok, så er det altså meget dejligt at se nogen, der bare, du ved, har ageret i 500 år, ikke? Altså, så er det meget rart at se den her sådan lange. Og det har vores dronning jo også gjort. Ikke 500 år, men det føles som 500 år. Det er jo det sjove, Emil. Der har jo faktisk været sådan nogle overspring i familien. Det er jo kendt stoppe, ikke? Men faktisk kan man sige, det er jo ikke bare 500 år, det er jo 1000 år strengt, vi taler om. Det er vildt. Det er men er vi også enige, altså de har ikke nogen reel strukturel magt længere, vel? Eller sådan. Nej, altså på den måde er de jo skrevet ud af historien, men det er jo stadigvæk sådan, at kongehuset, kan man sige, har altså en vis rolle, også i forhold til det politiske system. Altså tænk på dronningrunderne, altså efter valg. Det var en sand. Lidt skørt. Altså, du må som journalist og, kan man sige, kritisk mod magthaver og alting, det er jo sådan i skoles, vi skoles, man er sådan lidt, man stiller sig på bagben overfor alt sådan noget. Så det må også være lidt en svær opgave, det her at vurdere. Det, der er så spændende, synes jeg, det er jo, og det tror jeg, alle kan være enige om, dybest set er det jo en anachronisme. Altså noget, der på mange måder hører en anden tid til, ikke? Og samtidig har vi jo også et kongehus i et land, hvor vi jo hylder lighed, hvor vi er imod nedarvede privilegier, hvor vi sådan set ikke vil have, at det er en konge. Ja, men alligevel, så kan det noget, og det kan, det interesserer mig. I har også strippet dem af så mange, kan man sige, privilegier. Jeg føler, at det er okay. Det er lidt bare nogen sådan. Nogle dukker vi lidt sådan, hygger os med, ikke, og viser frem til nogle til kineserne og sådan noget. Det føler jeg lidt sådan. Der er så uenig, fuldstændig. Fordi det er jo interessant, Emil, fordi når du ser for eksempel nytårsaften, der har du jo altså en hel nation, der simpelthen stimler ind foran tv-skærmen. Ja, men det er der og der er ingen, der beordrer dem til det. Nej. Det er ikke noget, man skal. Hvorfor gør de det? Det gør de simpelthen, fordi de gerne vil være i stue med dronning, og de vil gerne vil høre, hvad hun siger. Så hun har jo på den måde en autoritet. Men ved du, at hun er bare Danmarks største influencer? Det kan man måske sige. Det er din næste bog skal hedde. Hun har ikke nogen følgere, men til gengæld har hun også alle følgere. Hun har 5,7 millioner følgere, mere eller mindre. Så skal vi ikke fortsætte her? Det gør vi. Er du sådan en bilmenneske? Går du op i den slags? Det gør jeg faktisk ikke, men jeg kan også se, at det ser flot ud. Og ved du, det er perfekt. Altså, det er et perfekt studie til en podcast. Der er dejligt lyd, og det er hyggeligt at køre. Bare sæt dig med. Tak skal du have. Åh.
Måske vi skal lige høre, hvorfor du egentlig må udtale dig om det her emne. Altså, du er journalist, klart, men du har beskæftiget dig med emnet en rumtid. Kan man sige det, 130 år siderne? Nej, det kan man roligt gøre. Altså, og det interessante er faktisk, at det startede med politik, som jeg jo har dækket i en menneskealder efterhånden. Ikke? Og så på et tidspunkt, så skulle jeg lave en bog sammen med nogle gode kolleger om Christiansborg simpelthen. Og så det, som alle glemmer, det er jo, at altså det Christiansborg, som vi også har i dag, der ligger inde i centrum af byen og er, du ved, symbol på vores folkestyre, det var jo rent faktisk bygget til, at kongefamilien skulle flytte derind. Og det sagde de jo så nej til i 11. time, men altså store dele af statsministeriet, ikke? Det skulle rent faktisk have været lejligheden til kongefamilien. Nej. Det er ret sjovt. Nå, nu skal du høre, Misa, det der faktisk var det sjovt. Det er nyheder for mig, det her. Ja, men præcis. Der er ikke ret mange, der ved det. Men så det der, den idé, jeg så fik, det var i virkeligheden at prøve at høre, om man kunne få lavet et interview med dronning Margrethe, hvor hun så fortalte om kongefamiliens sam- og modspil, ikke, i forhold til det politiske system. Det sagde hun så ja til. Og der sagde hun altså noget meget interessant, synes jeg, i det interview, fordi hun mente faktisk, at det var et af historiens lykketræf, at kongefamilien ikke var flyttet ind på Christiansborg. Og jeg må sige, hvorfor? Ja, to grunde. Det ene, det var sådan det mere politiske. Hvad nu, hvis man havde haft en kæmpe demonstration nede på Slotspladsen? Var den så rettet mod politikeren på Christiansborg, eller mod kongehuset? Ah, du skal ikke blande de to. Hvornår er det her? Hvor mange år siden er det her, de siger nej til det? Det var jo Christian den 10. der sagde nej til det, og som jo i øvrigt havde et ret anstrengt forhold til det politiske system. Så hvor mange år siden er det, det er lang tid siden, at borgerne brændte, men jeg mener, at indvielsen af Christiansborg, det er lige før, vi må slå det efter. Ja, det var sådan noget omkring op mod 1917. Ja, det er sådan noget. Så det er knap, det er godt 100 år siden, ikke? Jo, præcis. Så det er jo relativt ny historie. Ja, det er det. Okay, så det er det, der er det skelsættende moment, som måske også kan drive paralleller til i dag, hvorfor det egentlig går så, i citationstegn, godt for i folks øjne for kongehuset. Altså, hvorfor de er så vældige det stadig. Ja, altså der er ingen tvivl om, at hvis vi ser sådan helt overordnet på det, så er det lykkedes for kongehuset og de kongelige herhjemme at skabe en ret god overgang til folkestyre og demokrati helt fra starten. Ikke? Jo. Og så må man sige, hvis man ser på dronning Margrethes far og mor, kong Frederik og dronning Ingrid, så var de altså også meget, meget dygtige til at have et tæt, nært og tillidsfuldt forhold til datidens politikere. Blandt andet, det er meget sjovt at tænke på, så var de faktisk ret tætte på nogle af de socialdemokratiske statsminister, der var dengang, for eksempel en H.C. Hansen. Og så i al den lange, lange periode, hvor dronning Margrethe har været regent. Som er hvad nu? 60 år? Det er over 50 år. 50 år? Ja, altså hun havde jo her 50 års regeringsjubilæet for et par år siden, ikke? I 22. Og et halvt århundrede, prøv at tænke på, hvor langt det er. Altså, det er jo altså også, hvad der er sket i Danmark prøv, i den overvej, periode. Overvej, hvad der er sket i 50 år. Præcis. Jeg tør slet ikke tænke på den udvikling af de altså. Og i al den tid, der har hun simpelthen været et midtpunkt, ikke? Og har været statsoverhoved, og har været en repræsentant for landet. Altså, det lyder jo meget smukt om kongehuset. Det, der i virkeligheden er jobbeskrivelsen for hende, hvis man kan sige det, det er jo at repræsentere landet udadtil, samle indadtil. Det er faktisk det. Så det er som en ambassadør med lidt ekstra, en verdensambassadør? Det kan du sige, ja, præcis. Okay. Ja. Men man kan sige, vi sidder jo herinde af en årsag, og det er jo, at der er sket en udvikling på godt og ondt, og de står foran en udfordring, kan man sige, lige nu, hele kongehuset. Vil du ikke prøve at beskrive, hvad du ligesom anskuer som journalist, nøgtern, hvad er problemet? Altså, den store udfordring er jo, at vi netop har haft en dronning, der har siddet i 50 år og har skabt sig en helt unik position i det danske samfund. Altså, som en mange lytter til, en mange respekterer. Og i virkeligheden også folk, der ikke går ind for kongehuset, altså, de tager bestik af, hvad dronningen siger og mener, har respekt for hende. Det er jo unikt. Hvor mange danskere har den position i dag? Det er ikke ret mange, skal jeg lige sige. Altså, ja, det er nul. Det er nemlig nul, fordi så hurtigt går det, ikke? Og mange folk, det bliver også revet ned og bliver nogle gange ødelagt af medierne og så videre. Man kan se politikernes holdbarhed, den falder. Man falder også bare over for over. Ja, men hun står der, ikke? Og der er det klart, at det der så er sagen, det er, at dronningen er 83 år i dag.
Er hun 83? 83 år, ja. Det er, hun blev jo født i april 1940, lige i stort set en uge inden den tyske besættelse. Jeg synes, det er shit en tid at blive født i, altså. Det var dramatisk. Og det er noget, der har farvet hele hendes livssyn, at hun faktisk blev født under besættelsen. Altså, så det har påvirket hende livet. Tror du, det har påvirket vores land også, sådan helt grundlæggende, at hun har haft en sådan lidt, vi skal holde sammen, vi skal passe på værdierne, og vi skal, du ved, der er jo et eller andet, altså, som jeg formoder, at det der, man får ud af at blive født ind i besættelsen. Ja, det tror jeg er en rigtig, rigtig god pointe, og hun kom jo så også, altså kongehuset var jo vanvittigt populær efter krigen, fordi det jo også stod som symbolet på friheden, uafhængigheden, ikke? Og kong Christian, der rådte gennem byens gader, som du kan huske, alt det her, ikke? Men jeg tror også, at for dronningen har det været en helt afgørende værdi gennem hele livet, det her med, at man skal kæmpe for sin frihed, og man skal passe på demokratiet, man skal passe på folkestyret. Og det må man sige, 2023, vi skal passe på demokratiet. Vi skal passe på rigtig mange ting nu. Altså, jeg har brug for hende. Altså, hun kan sgu ikke, undskyld mit franske, krasse af lige nu. Fordi de næste 3-4-5 år bliver essentielle for at holde fast i vores sådan, værdier. Ikke? Ej, jeg ved ikke, om du lader mærke til det også i nytårstalen. Altså, dronningen brugte meget, meget stærke ord om den russiske aggression over for Ukraine. Og det er jo lige præcis fordi vi er inde i kernen af friheden. Ikke? Der var et land, der blev knægtet, der blev overfaldet, der blev angrebet. Ikke? Og det land, Ukraine, det skal vi passe på, det skal vi støtte. Det er noget, der er ekstremt... Det er meget nært for hende. Det er også noget, det er nogle ting, altså, så er nogle, der, og det er jo nærmest klimakrig, altså ud over... Jeg er jo fan, og det er ikke fordi du får ikke din kritiske røster kommer ikke herfra i hvert fald. Men problemet er, at hun har siddet der lang tid. Hvad er problemet ved det? Det er, at hun bliver svær efterfølge. Hvis vi skal ind til kernen af det her, så er det jo, at der venter en følsom og svær transformation i kongehuset, netop fordi dronningen har været en så ekstrem stærk. Det er meget godt lige Frederik eller hvad, sådan overordnet. Er det ikke sådan okay? Jo, han har en kæmpe popularitet, og det er måske hans største styrke, det her. Han har en umiddelbarhed, han har en folkelighed, han har en evne til at være i øjenhøjde med folk, han trives, når han... Han virker meget sådan jovial. Royal Run. Altså er jo perfekt eksempel. Det der med, at han er sammen med masser af mennesker og kan lide det. Men jeg har været i byen masser af gange. Har du det? Altså, skønt begge brødrene. Ja, altså, det er jo som en super godt selskab, og så søde og inkluderende. Og så, man skal bare lige vende sig til, at der er 4 PET-agenter med alle steder. Men udover det, så er det fuldstændig som at være ude med sine venner. Men det er rigtigt, at han har jo lige nyder en eller anden form for popularitet, men der er jo stor forskel på at være populær og så også være en dygtig regent, formoder jeg. Det er det, der er. Der er kæmpe spring, og alene det, at der kommer så store altså forandringer, det gør, at kongehuset også står i en følsom position. Skal vi lige opsummere, hvad der er sket? Det er, fordi hvis nu får prins Knud, som er et sjovt udtryk apropos som egentlig faktisk ikke er, fordi han var dum, men fordi han bare kom åbenbart for sent til en forestilling, har jeg lavet mig fortælle. At det var derfor, man spiller den en gang til for prins Knud, fordi han simpelthen kom senere. Det har jeg læst et andet sted. Nå, i hvert fald. Hvad er det, der er sket de sidste par år? Kan du opsummere for os, hvad dødelige? Ja, det har jo været nogle dramatiske år, og jeg tror, det du vel tænker på, ikke? Det er jo blandt andet altså, den, kan man sige, strømligning af kongehuset. Elegant ord, du bruger, men ja. Ja, men det er faktisk også rigtigt, hvis vi ser på dronningen som en institution, en organisation, fordi det, dronningen jo har taget bestik af og har gennemført, det er, at hun mener... Nedskæring? Ja, det er det sådan set. Klassisk nedskæring. Og i forhold til nogle af sine egne børn. Det er simpelthen, at hendes logik er, at fremtidens kongehus, det skal bygges op omkring kronprinsparret, og senere omkring prins Christian. Men det er jo vildt, det er jo lean. Altså, hun er jo virkelig ude i at lave en virksomhed. Hvis det er et kongehus er en virksomhed, så er det en lean virksomhed med færre led og med kortere til toppen. Ja. Og det er jo meget en moderne tilgang til, hvordan man laver virksomhedsledelse. Det bliver jeg nødt til at sige, det tager jeg hatten af for, at det så er ens egen børn. Det siger lidt om, hvor svære beslutninger man også nogle gange skal tage i det hus. Ikke? Fordi dronningen er jo i den her situation på en gang, altså dronning, regent, overhovedet kan man sige, og mor. Og det er jo det, der gør det så svært. Men i den rækkefølge? Ja, men i den rækkefølge. Hun er dronning først, det er hun. Og det tror jeg faktisk, hun har været altså, lige siden hun blev udråbt til dronning. Hun vidste godt, det var... Nå, hun var 33. Ja, 31. Relativt ung. Ja, altså prøv at tænke tilbage på det. Det var jo dramatisk, fordi kongen blev
meget, meget pludselig syg, ikke? Og døde der hen over nytåret ved indgangen til 1972. Og dronningen havde jo i løbet af få år altså mødt en mand, prins Henrik, og blev gift med ham. Han skulle lære landet at kende, han skulle lære sproget at kende. Kæmpe overgang. Hun får to sønner i løbet af meget, meget kort tid, altså også skulle vende sig til den opgave. Og pludselig blev hun så kastet ind som regent. Var tronfølgeloven ændret på det tidspunkt? Var det var et stort i 1953, som jo åbnede op for, at hun rent faktisk kunne blive dronning. Så allerede da hun var 13 år gammel, ved hun faktisk, at det er hende, der ender med at blive dronning? Der ved hun, at det er det, der skal ske. Og det, der er ikke så mange, der ved, det er, at det var et chok for hende. Det var overhovedet ikke en glædens dag. Hun synes, det var overvældende. Hun synes, det var svært. Og hun var et sky barn, et genert barn, der ikke kunne lige være centrum. Så det her med pludselig altså at skulle være den, der skulle tage den en dag, det kunne hun næsten ikke rumme. Også fordi i hendes barnesind dengang, der forbandt hun jo, at hun skulle være dronning med, at hans egen far skulle dø. Yes, for det var jo sådan, det hang sammen. Ja, man kan jo ikke, altså, ja, man kan vel ikke bare, man stepper man ned, det gør man vel sjældent. Abdicere hedder det. Det er rent faktisk et utroligt godt spørgsmål, fordi man ikke gider mere. Ja, og det kunne man jo i princippet gøre, og vi har også set det i nogle kongehus og nogle monarkier, at det sker blandt andet i det hollandske. Ja. Det er helt utænkeligt for dronning Margrethe. Mener du det? Ja, fuldstændig. Så hun skal bæres ud, som man kalder det. Ja, men der var den helt afgørende tilføjelse, vi skal have med her. Det er jo ikke, fordi dronningen sådan billedligt talt altså klynger sig til tronstolen og vil blive der for enhver pris. Okay. Det er simpelthen, fordi i dronningens verdensbillede og i hendes univers, der er hun dronning døgnet rundt, året rundt, og hun er dronning, indtil hun ikke er her mere. Forstår du? Det er ikke et 9-17 job. Hun kan ikke sige op. Hun kan ikke sige, nu vil jeg nyde mit otium, fordi det er ikke det. Præcis, hun kan ikke gå på pension. Altså, hendes mission, den stopper ved døden. Det lyder meget dramatisk, når man siger det. Ja. Jeg kan godt få lidt ondt af dem alle sammen. Altså, det er jo nogle mennesker, som i virkeligheden ingen frihed har. Ja, men tror jeg, at du tager fejl i forhold til dronningen, fordi det har hun jo også sagt i taler. Der er for mig at se ingen tvivl om, at en af de allerstørste og dybeste glæder, hun har haft i hele sit liv, det har rent faktisk været dronning. Okay. Vel at mærke, fordi hun på den måde har kunne stå i spidsen for Danmark, repræsentere Danmark. Det er der ingen tvivl om. Ja. Okay. Okay. På den måde er det dybt. Det er ondt af hende. Ja. Men det vil sige, så vi har lavet en restrukturering, kan man sige, af kongen, siger vi, hvor hun jo i virkeligheden i et eller andet visse, kan man sige, situationstegn afskeder en af sine egne børn. Jamen det gør hun. Hun skubber jo i virkeligheden prins Joachim og prinsesse Marie lidt længere ud, væk fra kongehus, kan man sige. Og der sker det, at deres børn jo altså har fået frataget deres titler som prinser og prinsesser, ikke? Og det er virkelig en benhård konsekvens af, at de... Hvad betyder det noget i forhold til apanage? Betyder det noget til penge? Det betyder, at der er økonomiske konsekvenser? Jamen det er en del af det. Altså der er du spot on. Jamen der skal vi også huske på, og det glemmer folk også i dag, at på et tidspunkt var det jo faktisk sådan, at der var flere og flere meningsmålinger, der viste, at der var mange danskere, der var imod, at så mange i familien skulle have apanage. Ja. Så derfor har hun faktisk også strømlignet det. Men det er jo ligesom en virksomhed med for mange mellemledere. Altså, jeg skal nok sige det, så du ikke kan gøre det. Det er en hård sammenligning, men det er rigtigt. For os andre, der kigger på det, I sidder der og laver ikke rigtig noget. I afleverer en Excel-ark. Jeg ved ikke rigtig, hvad I laver. Og selvfølgelig har de sikkert også lavet et rigtig godt stykke arbejde, men det kan de også godt lave nu. Så man kan sige, jeg kan godt se det fra et brandperspektiv, fra et kommunikativt perspektiv. Og har hun jo fuldstændig ret. Netop. Og ud fra et ledelsessynspunkt, så mener jeg faktisk også, at man må give dronningen den credit, at hun tog opgaven på sig. Fordi hun kunne have lavet værre. Hun kunne have lavet det, så man sige, sejle videre. Ja, og så kunne... Frederik sidde med lorten præcis. Til sin egen bror, ikke? Ja. Og der valgte hun selv simpelthen at tage ansvaret og gøre det. Og ofre sig lidt på den der, ikke? Det mener jeg faktisk. Og det mener jeg har været meget oversigt. Jeg har slet ikke set på det sådan der. Ej. Det er meget interessant. Ja. Så udfordringen er lidt nu, og Joachim var jo ret verbal i sin Vi har aldrig set noget lignende i Danmark. Det var jo et udbrud, et følelsesmæssigt udbrud. Han var vred, han var såret, han var skuffet. Fik han ikke at vide inden? Altså, jeg forstår. Altså, det her er jo det, der er det vanskelige, fordi der er ingen, der præcis ved, hvad der er sket. Det er spekulationer, det skal vi ikke... Bag murene, men altså, det jeg hører, det er, at han var underrettet. Han vidste godt, hvad der skulle ske, men altså, set udefra, der så det simpelthen ud, som om følelserne løb af med ham. Okay. Okay, fair. Men det er jo også, altså man kan sige, det er jo altid nederen at blive frataget noget, man havde, men man kan sige, det var jo aldrig hans til at begynde med. Nej. Og det er jo også sådan, man skal huske det med alting. Og jeg har da også nogle, lad os bare sige det, nogle velhavende venner, hvis familie har mange penge, hvor det ikke er deres egen. Og jeg tror nogle gange, den der sådan entitlement, de har, hvor jeg sådan lidt, men det er jo ikke, altså du har jo ikke tjent dem, du har jo ikke, det er jo reelt ikke dine penge. Nej. Det er jo ikke, det er ikke din magt. Du har bare tilfældigvis nogle felter, der har det. Ja. Så jeg synes ikke, jeg synes den der ret til at have den er sådan lidt... Ja. Det er, du, kan du godt jeg sætte mig ind i, hvad jeg mener? Fuldstændig. Samtidig, hvis man så også skal
skal være lidt færre over for prins Joachim, så er det jo hele hans identitet, der også bliver rocket. Prøv at, ikke? Og, han bliver og ikke ligesom bare fra ud, ikke? 29-årig fra 0-årig. Ja, så på den måde har det været et chok for ham. Og så i hele taget, jeg tror også, man lidt undervurderer, hvor svært det er at være toer, kan man sige, i det hierarki, ikke? Men det korte og lange, hvis vi skal skære igennem her, ikke, det er at sige, at de faktiske forhold i jernindustrien, de er bare sådan, at han er toer, og det er etteren, der skal føre det videre, ikke? Altså kronprins Frederik sammen med kronprinsesse Mary. Ja, det er rigtigt. Jo, og man kan sige, jo, og sådan hele idyllen omkring det, alting er jo også omkring det. Men okay, så problemet er altid, at vi er der, men hvordan kommer vi så videre? Altså, nu hun er lignet, hun har gjort nogle gode ting for vores virksomhed, Kongehuset, men hvad tror du løsningen er på den udfordring, vi står foran lige nu? Ja, det som dronningen gør, efter min mening ret klog, det er, at hun jo reelt har sat gang i sådan et glidende generationsskifte, hvor det er helt tydeligt, at hun giver dem flere og flere opgaver. Ja. Og altså, de kommer ud på rejser, de er ude og repræsenterer Danmark, de tager imod vigtige mennesker, der kommer på besøg herhjemme. Så på den måde altså, fylder mere i landskabet. Det tror jeg er klogt. De er med på den educational program. Ja, det er det. Var de står i mesterlære. Hvis det var Novo. De står i mesterlære. Ja, de står i mesterlære. Ja, de skal snart have dronninges eller konges svendebrev. Simpelthen som kongen, som kommende regentpar. Og noget det, der jo også bliver interessant ved det, det er jo lige præcis, man skal lægge mærke til ordet par her. Altså, de bliver team, mens dronningen har stået alene på kommandobroen, ikke? Så, ja, også efter, at Henrik ledede jo i virkeligheden. 100%. Er vi ikke enige om det? Jamen, altså, han var aldrig rigtig. Det var dronningen, der var stats overhovedet. Det var hende, der var monark. Det var hende, der var regent. Det var altså ikke prins Henrik. Nå, skal lige passe på her. Ja. Så det er fuldstændig rigtigt. Og det bliver anderledes, når næste generation kommer til. De vil i høj grad løse opgaverne sammen, ikke? Og på den måde stå sammen med opgaven. Det kan få dem være en styrke. Det, jeg synes, der er en stor udfordring for især kronprins Frederik, det er, at han er kendt for få ting, synes jeg. Altså, jeg kan ikke rigtig lide hængens kro på noget. Hvis Margrethe alligevel, du ved, at hun har sin kunst, hun laver, og hun har nogle, du ved, alle mulige sjove ting. Altså, der er en masse sådan quirky ting, vi egentlig godt kan lide, og cigaretten, og du ved, hvor jeg sådan lidt, altså noget livskvalitet og noget. Du ved, det kan vi danskere sgu godt lide. Ja. Altså. Og så har hun noget andet, hvis jeg må sige det, som jeg synes er det altafgørende. Hun kender simpelthen det her land. Altså i en krald, som man tror er det løgn. Jeg har jo selv interviewet hende mange gange. Jeg lavede en bog med dronningen, hvor hun, kan man sige, genfortæller og fortolker vores Danmarks historie. Det, der var så vildt med de interviews, det var, at hun vidste aldrig, hvad vi skulle tale om. Så du kan gå ind fra gaden, og så kan du spørge dronningen ud om vikingtiden. Eller and she knows. Hun ved alt. Hun ved Nej. Alt. Det gør hun. Altså okay. Det er simpelthen overvældende. Det må jeg tage hatten af for, man kan sige, hvis nogen skal vide det. Så er det også inde, men det er jo også det her, som igen er inde i, synes jeg, i den absolute kerne af, hvad kongen skal kunne. Det er det her også med vores identitet, komme med fortolkninger af, hvem vi er, hvor vi kommer fra, hvor vi skal hen. Det er noget af det, hun har kunnet. Det synes jeg ikke, kronprins Frederik har vist endnu. Endnu? Nej. Men okay, hvis du skal kigge lidt fremad og på fremtidens kongehus, ikke? Ja. Prøv at beskrive det for mig, som du ser det med den data, du trods alt har. Jeg synes, det er... Det er svært. Men det er også interessant, ikke? Fordi som jeg ser kongehus, så er det på en gang enormt stærkt og robust, fordi det er så populært. Og samtidig er det også meget sårbart og følsomt, for du kan se også, at kronprinsparet har været ude i nogle kæmpe storme omkring Herlufsholm, for eksempel. Ja, det var ikke god. Nej, det var nemlig ikke god, og det gik meget, meget hurtigt, at de kom ud i den der krise. Og de kommer jo til at være i en leve i en tid, hvor sådan nogle kriser kan opstå, altså fra 0 accelererer til 200 i timen på ingen tid, ikke? Ja. Sociale medier, overvågning af dem og deres børn osv., altså det er en anden tid. De skal blive en moderne familie, som man kan spejle sig i, men som kan finde ud af at håndtere de her kriser på en ordentlig og elegant måde og sætte ind. Er det? Ja, så skal der være indhold i. Det synes jeg jo, at det dronningen har været så dygtig til. Det her med at hele tiden at være en del af vores samtale. Nu ved jeg godt, lyder det sådan lidt højtravende, det at sige. Nej, men prøv en gang at tænke det er sådan, vi slutter. Jamen, det slutter på noget højtravende, ikke? Så det må du lige godt give mig. Hun har jo været i en samtale med os igennem alle 50 år, et halvt århundrede, altså taget del i svære samfundsemner, altså når vi drager i krig ude i verden, Afghanistan, Irak, hun har taget stilling til det, indvandring, immigration. Hun har gået ind i de her enormt svære debatter, ikke? Og det giver hende også, tror jeg, en relevans. Altså folk bruger hende også som en form for pejlemærke ude i debatten. Ja, okay. Så for at opsummere, vi skal have Frederik med på banen, og vi skal se ham blive kendt for noget. Ja. Vi skal ligesom se ham
vi skal ligesom se ham som et helt menneske med nogle flere facetter. Vi har ligesom brug for noget mere dybde i ham. Jeg mener, det er ekstremt præcist. Det er simpelthen signalementen. Det er udfordringen. Og så er det altså svært at følge efter en, der har øvet sig i mere end 50 år. Fordi i virkeligheden er han jo ikke nummer et. Han er nummer to, og Joachim er nummer tre. Det er jo virkelig det, der er problemet. Der er kun en nummer et, og hun sidder der stadig. Ja, ja. Thomas, udsøg fornøjelse. Jeg sætter dig her i flotte vandet, som er nede ved Torbæk. Du kan lige tage en dyk. Du er godt lidt kontrastfyldt i forhold til det, du har på, en lille jakke. Men det kan være, jeg kan smide den. Tusind tak for... Det var en fornøjelse. Ha' det godt. Kom godt videre. Tak skal du have. Man glemmer jo nogle gange, at dronning Margrethe jo bare har været her i en vitterlig menneskealder. 50 år har hun ligesom været regent. Og jeg ved godt, det er sådan lidt en fiktiv ting, vi siger, det er bare en lille kransekagefigur. Men det er det jo ikke. Det er det jo ikke, når 5 millioner mennesker sidder klinet til skærmen for at se hendes nytårstale. Så er hun jo den ultimative influencer. Så begynder at kigge på hende sådan, så er det jo så sindssygt vigtigt, at den person, der overtager den, nu kalder det Instagram-post eller Instagram-account, hun har, som jo er regenten, at det også er en person, man gider følge med i, og hvis ord, man gider lytte til. Og derfor er det jo essentielt, at Frederik kan leve op til det. Og det er der lidt, ikke i tvivl om, men vi kan i hvert fald være bekymret for, om man måske har samme pondus, som hun har. Jeg må sige, jeg er kun blevet endnu mere royalist, efter at have haft den her samtale. Jeg er meget imponeret. Det er sgu et vildt lille setup, vi har. Lad os fortsætte med at give dem nogle penge, så de kan fortælle. Jeg er kæmpe fan, det må jeg sige. Du lyttede til Shotgun. Viden er noget, vi deler. Præsenteret af BMW i samarbejde med UNX.